Kære kollegaer i Social og Sundhed, så er sommeren overstået i hvert fald for de fleste af os. Jeg ved, rigtig mange af jer har allerede haft jeres sommerferie, og de sidste er vist på vej tilbage. Jeg håber, I har haft det godt og har fået hvilet dejligt ud, så I er klar til efterårets udfordringer. Det bliver jo et efterår præget meget lokalt her i Sønderborg selvfølgelig af valgkampen. Og husk nu på, fra nu af og frem til valget, så vil der blive sagt rigtig mange ting, skrevet rigtig meget. I kan læse i Jyske hver dag noget, der vil ske. Husk nu, sådan er en valgkamp i Sønderborg. Så husk, at efteråret også bliver præget af budgetforhandlingerne. Og der skal I være opmærksom på, at vi nok skal orientere vores CMU hele tiden om, hvad bevægelser der sker. Men I ved jo godt, når de politiske forhandlinger rigtig går i gang, så får vi det første at vide bagefter. Men tingene kommer ud i høring, som vi altid plejer. Og vær opmærksom på de ting, der er afleveret til den politiske proces, og dem, der har rigtig lyst til sådan rigtig at dykke ned i det, kan følge med på økonomiudvalgets dagsorden, hvor I kan gå ind på hjemmesiden og se det. I efteråret vil vi arbejde med et par ting centralt set. Vi vil arbejde med at få kigget på hele vores uddannelsesmåde, hele vores kompetencestrategi, og vi vil særligt bruge nogle kræfter på, hvordan vi skal tilrettelægge den kommende uddannelse og opkvalificering af vores elever. Så hele elevområdet vil vi gå igennem og få lagt på plads, inden vi når juleferien. Jeg ved, rigtig mange af jer, der går derude, har mange gode idéer, særligt vores praktikvejledere, og de idéer vil vi forsøge at få i spil her hen over efteråret, sådan vi kan få gjort endnu mere for vores elever. I øjeblikket er der alt for mange af vores elever, der falder fra uddannelsen undervejs, og det vil vi gerne have gjort noget ved, og det håber I vil hjælpe med til. Vi har ligeledes sat gang i en afbureaukratiseringsproces. Mange af jer har faktisk givet gode input på hjemmesiden, og vi har også holdt interviews med medarbejdere ude i systemet. Og der er kommet rigtig mange gode eksempler på, hvordan vi kan afbureaukratisere, gøre det nemmere, mindre bøvlet, og det vil vi gå i gang med at kigge på. Og der har vi selvfølgelig brug for fortsat hjælp til, hvordan vi skal strukturere det, hvordan vi skal arbejde med det, men det vil vi kigge på her hen ad efteråret, også hvad vi kan gøre. Og så tror jeg, at vi kommer til at arbejde med det i hele 2014. Så tusind tak for jeres input. Det er bare rigtig dejligt, når I gider at bruge kræfter på at gøre tingene bedre for vores virksomhed. Tak skal I have. Endelig så håber jeg, at tingene kører godt ud i afdelingerne. Vi har i hvert fald overordnet fra styr på vores budget. Vi har styr på, hvordan efteråret skal gå. Og vi er i fuld gang med at planlægge næste efterår. Så husk altid, hvis der er noget, der ikke virker, noget I gerne vil have taget os til at gøre, eller I har gode idéer, så skriv til mig. Det er I meget velkommen til. Ha' et rigtig godt efterår, og pas godt på hinanden. Tak skal I have.